18-årige Ola Kjærgaard er en af de yngste spillere i Lyngby-truppen, der er drejet på træningslejr sydpå. Den unge spiller bruger turen til at suge erfaring til sig og sætter pris på forholdene i det spanske. Ja, det er lækkert, det synes jeg. Det er nogle gode rammer. Vi er masser af fritid, og det handler egentlig primært bare om at spille fodbold, så det er super. Ja, det her det er jo så her, vi bor. Vores crib, kan man sige. Og ja, der er noget klunt her, og så snor han råder sgu lige en lille smule. Han der. Men ellers så, hvad vi får tiden til at gå med, det er primært bare en lidt PlayStation. Nu har vi så lånt det ene stik ud til Rob Bloom, så vi sidder lidt og tæsker hinanden i noget zombie. Vi ser, hvem der er bedst til det. Ellers så, når nettet det er for dårligt, og vi er blevet trætte der, så plejer vi egentlig bare at sidde herude. Hvor det er jo meget godt vejr. Så plejer vi at sidde med nogle kort, lige sidde og spille nogle små spil. Lidt diverse. Så det er sgu udmærket. Jeg synes, det er fedt at spille med dem, der er noget ældre. Det tvinger også lidt en til selv at løfte det ens niveau. Det gælder selvfølgelig også om hjemme i klubben, men det er lidt, kan man sige, lidt bedre spillere, man spiller med her. Og lidt flere udfordringer. Hvor er det rent spilmæssigt, at du gerne vil forbedre dig? Det er meget på det fysiske i forhold til at komme hårdt op i pres og sådan noget. Og så synes jeg selv, at jeg har et godt drev, og det vil jeg også gerne forbedre rigtig meget. Så. Oliver Kjærgaard er en rigtig Lyngby-dreng, og han er derfor glad for, at det netop er hos de kongeblå, at han i en tidlig alder er startet sin seniorkarriere. Ej, det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Det gør det. Også jeg har været i, siden jeg var 10-11-12 år. Og at spille her, det har altid været en kæmpe fornøjelse og været rigtig godt socialt, men også på banen, der er virkelig bare blevet gået til den. Så det har været rigtig, rigtig fedt. Vejen til førsteholdet har ikke altid været let for den unge Lyngby-dreng. Men efter at spillet er blevet løftet, er der igen plads til store fremtidsdrømme. Jeg må sige, at jeg var U15-spiller, der var jeg rigtig meget i tvivl om, jeg overhovedet kunne komme op på vores U17-hold. Og dengang, der var jeg meget, meget. Jeg var ikke så hurtig til at udvikle mig i mit spil og sådan nogle ting. Så de sagde også til mig, at det var lige på nippet, at jeg kom med op til U17. Så hvis det var dengang, jeg kiggede tilbage, så havde jeg aldrig regnet med, at det ville gå, som det er gået. Mine ambitioner, det er altså, simpelthen bare at blive så god, som jeg overhovedet kan blive. Og jeg synes, Lyngby, det er et godt skridt for mig i forhold til at altså, gode trænere, gode spillere, det hele, synes jeg, det spiller. Så det er nogle gode udviklingsmuligheder for mig. Og ambitionerne er jo selvfølgelig at komme op til de der store hold og tjene de gode penge og sådan noget. Men det er egentlig ikke så meget for pengene, det er bare fordi, jeg har den her store passion for fodbold. Og vil gerne blive så god som muligt.